Hej sammen og velkommen tilbage til mit YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave mine fødselsdagsønsker, fordi jeg tænkte bare sådan, at det kunne give en masse inspiration. Og så synes jeg også, det er sådan lidt sjovt at kigge sådan tilbage på den her video og sådan, og sådan se, om jeg fik det, jeg ønskede mig og sådan noget. Sådan, ja. Men jeg tænkte bare, at det kunne give en masse inspiration til, hvad I måske kan ønske jer. Fordi nu er der også snart jul, eller der er faktisk der er lidt tid til alligevel. Men altså, jeg tænkte, sådan her video, den kan jo altid give inspiration til, hvad man kan ønske sig. Så ja, jeg har fødselsdag om 2 uger. Jeg kan slet ikke forstå det. Jeg har fødselsdag den 1. september. Så det er 2 uger i morgen, og når den her video kommer ud, så er det sikkert om, ja, det ved jeg ikke, en uge måske. Men jeg kunne selvfølgelig følge min Snapchat, så bliver jeg mega, mega, mega glad. Så ja. Men nu synes jeg egentlig, at vi skal tage at komme i gang med den her video. Så jeg har skrevet en liste herinde på mine noter, hvad jeg ønsker mig, sådan hvad min nummer 1 og 2 og 3 og sådan noget. Så jeg synes egentlig, at vi skal tage at komme i gang med at få løst de her op. Så det første, jeg ønsker mig, det er Victoria Garbers V-ring, og den kender jeg jo sikkert godt. Ja, den har jeg ønsket mig sygt lang tid, fordi jeg synes bare, den er mega fin. Og sådan, ja. Og så ønsker jeg mig den største, eller der er den mindste selvfølgelig, og så er der den største selvfølgelig også. Og jeg ønsker mig den største, og det gør jeg egentlig bare fordi, at nu har jeg jo fødselsdag, så jeg kan lige så godt ønske mig det dyreste af det. Ja, det tænker jeg bare sådan. Men den lille, den er også rigtig fin. Men jeg kan bedst lide den store, fordi det er sådan, ja, så skiller den sig lidt mere ud, fordi så lægger man måske lidt mere mærke til den. Så jeg ønsker mig den største af dem. Og hvis I ikke ved, hvordan den ser ud, så kommer der i hvert fald lige et billede her. Jeg synes bare, den er sindssygt fin, og jeg har så valgt at ønske mig den i sølv. Der er også nogle, der ønsker, at den sagde guld. Men jeg synes bare sådan, at det skal bare være sølv. Fordi at det er sådan, jeg synes ikke rigtigt, at jeg har set folk med den med guld. Og jeg er også sådan meget i tvivl, at jeg er til sølv eller guld, men jeg er sådan lidt. Altså jeg føler bare, at den her ring, den skal bare være sølv. Så den tænker jeg, at den ønsker jeg mig i hvert fald rigtig meget. Og den koster 529, hvilket jeg synes er sådan en rigtig god pris. Fordi at, altså man kan tit finde ringe, der koster over 600. Det er der i hvert fald rigtig mange ringe, der gør. Og jeg synes sådan 529, det er sådan, det er en meget god pris, også sådan til fødselsdag eller sådan noget. Så den kan alle ligesom være med på, synes jeg. Så ja, den ønsker jeg mig i hvert fald sygt meget. Det næste, jeg ønsker, som jeg også har skrevet på, som er mit nummer andet ønske, eller mit andet nummer, anden ønske, så det, jeg ønsker mig anden mest. Yes. Og det er en Sea parfume, og hvis I ikke kender den, så vil der jo lige komme et billede her af den, så den at I lige kan se, hvordan den ser ud. Men ja, den ønsker jeg mig i hvert fald sindssygt meget. Jeg har haft den før. Og jeg synes bare, den er voldig god. Ja. Og den har sådan en mande- og en dameduft sådan på samme tid. Altså, det er lidt svært at, sådan at forklare, hvordan den dufter. Men jeg synes bare, at den dufter sindssygt godt. Og jeg brugte den sindssygt meget, så den ønsker jeg mig i hvert fald en til af. Og der er sådan et tilbud. Eller sådan i lufthavnen, der kan man vist få den sådan på 60 ml, der kan man få den til 450, hvor at den plejer at være på 30 ml, og så kan man få den for 450. Så jeg får lige 30 ml mere for de penge, så det er skide godt. Så det ønsker jeg mig i hvert fald rigtig meget. Og når jeg skal til Spanien her, så er det jo i lufthavnen, jeg køber den, så der venter jeg bare til, at jeg kommer hjem, og så ved jeg om min fødselsdagsgave, men det er også fint nok. Så jeg køber den i lufthavnen, fordi der er den jo selvfølgelig billigere. Så ja, et virkelig god parfume, virkelig, jeg kan virkelig anbefale. Det næste, jeg ønsker mig, det er et par sko. Og fik jeg lige sagt, at Sea-parfumen koster 450? Ja. Det næste, jeg ønsker mig, det er et par sko. Og ja, jeg plejer ikke rigtig sådan at være den store sådan skoforbruger. Det er mere sådan, ja, nej, sko, det plejer ikke rigtig sådan at være mig. Eller sådan, ja. Men jeg tænkte sådan, jeg vil gerne ønske mig nogle sko nu. Fordi at, ja, jeg synes bare, at dem har jeg kigget sindssygt længe på. Og det er Vans, og det er ikke sådan det helt normale Vans. Det er sådan nogle, nej, det er ikke Vans, sådan Vans. Det er Vans slip-on, og så er det så det der ternede nogle, hvis I kender dem. Der er de Vans slip-on, hvor de er sorte, og så er nogle, der er hvide. Og så kan man så få dem her, hvor at de sådan er ternede. Og jeg synes bare, at de er mega flotte. Og der vil lige komme et billede her. Ja, dem ønsker jeg mig sindssygt meget, og jeg kigger på dem sindssygt længe, og ja, nu, altså, min mor synes, de er virkelig grimme, men jeg synes bare, de skiller sig ud, og sådan, de kan sådan pimpe et outfit op virkelig godt, og sådan, jeg synes bare, de er på en måde mega grimme, men så mega fede på en eller anden måde, altså, det er mega mærkeligt, men jeg synes bare, det er sådan, ja, jeg synes bare, de er sådan mega nice, og de koster 530 inde på Zalando, hvilket sådan, altså, virkelig, virkelig godt for sådan nogle sko, det er i hvert fald ikke så dyrt igen, men jeg tror sådan, jeg ender med nok at købe dem på Junkyard, fordi at, ja, jeg ved ikke, det synes jeg bare er blevet bedre, og der koster de godt nok 550, og så er der vist gratis fragt over 500 eller sådan noget. Men jeg tænker at købe dem på Junkyard, fordi at jeg er ikke sikker inde på Zalando, fordi der er de altid udsolgt eller sådan noget. Så ja, jeg tænker at købe dem derinde, og dem ønsker jeg i hvert fald mig rigtig, rigtig meget. Og ja, så synes jeg også bare, at det er mega, mega god pris, 550 eller sådan noget. Så det synes jeg godt.
Så det næste, jeg ønsker mig, det er også en parfume, og den er fra Clean. Og det er den, der hedder Skin, mener jeg nok. Jeg synes bare, den dufter virkelig godt, som damet parfume faktisk. Den dufter virkelig meget dameparfume. Og ja, der er rigtig mange forskellige parfumer, man kan vælge fra Clean. Altså, de har virkelig mange. Men jeg kan rigtig godt lide den, der hedder Skin. Eller så kan jeg rigtig godt lide den, der hedder Rain. Det er sådan lidt svært, at finde, jeg sådan skal vælge. Og de har også bare sådan en sådan okay pris, synes jeg. Sådan 500 koster de eller sådan noget for sådan en parfume. Ja, det ønsker jeg mig rigtig meget. Der vil lige komme et billede af dem her. Og så bare lige noget andet, jeg også ønsker mig. Det er sådan en Nunu-bag-agtig, sådan et shopping, hvad hedder sådan noget, shopping-pose-ting. Det kan jeg også lige få et billede af her. Jeg synes i hvert fald, det var meget cool, og sådan det pimper ens outfit op, og så synes jeg også, det er meget fedt med sådan en farve. Altså den her, den er f.eks. orange. Jeg ved ikke, om der er så andre farver, men jeg synes, ja, de er meget seje. Og sådan Sila her fra L'Oréal Paris. Og ja, bare sådan lidt af hvert. Altså det er også sådan helt okay at ønske sig sådan dyre ting, men jeg kan nu også meget godt lige sådan at pakke sådan flere ting op. Sådan små ting bare til sådan, ja, 100 kroner. Altså det behøver ikke altid være sådan noget mega dyrt og sådan noget. Det er også helt fint at få nogle billige ting, fordi billige ting kan også være virkelig, kan virkelig også være godt. Så det er egentlig bare sådan mine ønsker, der var ikke så meget, eller hvad der ved. Det ved jeg ikke, hvad der var. Men ja, og det er egentlig bare det, jeg ønsker mig. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg får det, ellers bliver jeg meget ked af det. Forældre og familie. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Jeg håber, I fik noget inspiration til, hvad I måske kan ønske jer. Og så glæder jeg til et fødselsdagshaul. Det regner jeg stærkt med, der kommer op. Så ja, men ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!